Hej og velkommen til Lindholm TV. Hvor langt kan en fisk Ocean egentlig køre på strømmen? VLTP-værdien, den er 700 km. Alle VLTP-værdier, der er ikke nogen af dem, der stemmer overens med virkeligheden. Og vores gode side EV-database, vi plejer at læne os op af, den siger 490 km. Det måles i 10 graders frost, henholdsvis 23 graders varme, ved en blanding af bykørsel og motorvej ved 110 km i timen. Nu kan jeg godt lide at køre lidt hurtigere, når jeg kører motorvej. Og i morgen, der skal jeg på Padborg Park og teste racerbil forud for sæsonstart. Og der vil jeg afsted i vores demofisker. Tur og retur til Padborg er 400 km her fra Viborg, hvor det er i rundpenge 160 km landevej. Og der er 240 km motorvej, hvor man på langt hovedparten af den må køre 130. Og det agter jeg at gøre. Landevej, der kan jeg godt lide at køre måske sådan lige op til kanten af, man får at klippe kørekortet, så det er en lille smule hurtigere, end man må. Og alt andet lige, så tror jeg, det afspejler den menige danskers kørselsmønster meget godt. Så det store spørgsmål, det er, hvor langt kører en fisker Ocean i virkeligheden? Det skal vi finde ud af, så følg med her. Godmorgen, her fra carporten. Klokken er 6:15. Og nu er jeg klar til at køre mod Padborg Park i den fine blå fisker. Og I kan prøve at se, den er altså også klar. Følg med. Jeg er kommet afsted i fiskeren, og jeg har fået hastighedsadvarslen slået fra, som er virkelig irriterende. Det er jo sådan, at alle nye biler i dag, de skal være typisk godkendt med, at hvis du kører 2 km i timen for stærk i mere end 2 sekunder, jamen så bibberen, og det gør den for hver enkelt overtrædelse. Og det er jo altså ikke specielt svært at komme til at køre 82 i stedet for 80 km i timen. Nå, men turen i dag er jo præcis 202 km hver vej. Ud af de 202 km, der er en forholdsvis stor motorvejsandel, så lige hvad det angår, så egner den sig egentlig ikke specielt godt til at teste rækkevidde. Eller så gør den, fordi den er i hvert fald rigtig, rigtig virkelighedstro. Fordi vi starter med at køre landevej i 75 km, og så er der faktisk motorvej ind til 5 km, før man er på Padborg Park. Så ud af 400 km vil der være 225 km motorvej. Aktuelt er der 10 graders varme. Der er lige begyndt at regne. Bilen kører på 22 tommer hjul. Så altså man kan sige, det er jo ikke lige frem, fordi vi er ude i noget økonomisk supertrip her. Jeg starter hjemmefra med 99% strøm, og den siger, at jeg kommer frem med 66. Og hvis det holder, så er det jo faktisk ret flot, og det vil jeg tvivle lidt på, at den gør. Det site, vi plejer at måle op imod, det hedder EV Database, har målt bilen i real range, og den angiver en rigtig rækkevidde på 560 km mod bilens 700 i VLTP. Og den måde, de måler på, det er, at de måler by, og de måler motorvej og en blanding af de to, og det gør de i henholdsvis 10 graders frost og 23 graders varme. Men motorvej i deres terminologi, det er 110 km i timen. Og det motorvej, jeg skal køre, der må man faktisk køre 130 stort set hele vejen. Og det agter jeg at gøre. Og så må vi se, hvor det bærer sig ind. I min optik, det har jeg også omtalt i en anden film, det kan simpelthen ikke passe, at man skal køre og lægge joller og lægge læg bag ved lastbiler, bare fordi man kører elbil. Det kan ikke passe, at man ikke kan køre nogenlunde almindeligt, selvom man kører elbil. Så det agter jeg at prøve, og så må vi se, hvor det bærer os, hvor det bærer os hen af. Første tanker med fiskeren her. Nu er jeg er ikke super godt inde i bilen endnu, så der kan være nogle ting. Det er simpelthen bare fordi, jeg ikke har sat mig godt nok ind i det. Vejbaneassistenten irriterer mig allerede nu her efter 10-15 km. Og jeg har simpelthen ikke fundet ud af at slå den fra. Det kan man givetvis nok godt. Det skal jeg i hvert fald have fundet ud af, for den irriterer mig grænseløst. Så displayet her, der er jo forskellige køremodes. Der er jo fun, og der er hyper, hvor bilen har sin fulde effekt. Og så er det her Earth-mode, hvor den vel egentlig kobler den ene motor fra, sådan som jeg har forstået det. Og det kører jeg i, og det betyder altså, at displayet herinde foran føreren, som er dejlig at have, hvor du har navigation og kilometertæller og state of charts osv. rækkevidde, at det skifter hele tiden farve, det kører sådan et mønster, og det er enormt distraherende for mig, og det håber jeg virkelig på, at jeg kan få slået fra. Så har bilen en sjov lyd, sådan lidt Darth Vader-agtig, her kommer jeg-agtig lyd, op til 35 km i timen, kan du faktisk høre det ret tydeligt inde i bilen, når du kører bykørsel. Navigationen synes jeg virker rigtig godt, intuitiv, hurtig, fortæller en af hvad jeg skal, fortæller på dansk. Hun er ikke vanvittig god til at tale dansk. Der var vejbaneassistenten lige igen. Ved næste rundkørsel, tag den tredje vej. Tag den anden afkørsel. Men super fin navigation, fedt lydanlæg. Nu er klokken så tidlig nu, min telefon er ikke begyndt at ringe endnu. Det begynder den med lige om lidt. Så, og jeg har den sat op til at gå på bilen, så det er spændt på, hvordan lydanlæg det er. Ellers, jeg sidder faktisk meget godt i bilen. Jamen, hold op med det der. Jeg sidder faktisk meget godt i bilen. Altså, det første, man lægger mærke til, det er faktisk rettet, jeg lader mærke til.
fisker. For det første er det lidt større diameter, end det jeg egentlig brød mig om. Jeg har godt tænkt mig, at rettet havde været lidt mindre. Til gengæld er det vanvittigt tykt. Altså helt vildt tyk ret, som man føler, at man har noget gods mellem hænderne. Jeg tror faktisk, mange vil synes, at rettet simpelthen er for tykt til ligesom at holde om. Så den bil, vi nu har fået her som demobil, den er ikke med gammeldags med bakspejl, den er med kamerabakspejl. Og det skal man også vende sig til. Der er altså noget med, det er det samme med kamera sidespejl. Der er noget med afstandsbedømmelsen, når kameraet bliver et spejl, i stedet for ja, et spejl, som man lige skal vende sig til. Så skal man selvfølgelig også vende sig til, at fartpiloten den ikke er adaptiv endnu. Det skulle den jo blive, ifølge Fisker. De jo udvikler stadigvæk på softwaren til det, og den skulle faktisk komme i en snarlig release. Men som det er nu, er det gammeldags fartpilot. Jeg er ikke kæmpe fan af adaptiv fartpilot, men det er mange af vores kunder jo. Så det er helt klart, det skal man lige vende sig til at sidde og justere lidt på. Det kan jeg godt lide. Det er måske en ting, jeg står lidt alene med. Så kan jeg rigtig godt lide, at jeg enten afviser armen, der kan du betjene vinduesviskeren. Så det er rent faktisk noget, du kan dreje på, så du kan betjene viskeren. Det synes jeg, det er meget godt. Og ellers skærmløsningen, jamen fungerer faktisk okay. Jeg troede aldrig, jeg skulle sige det. For mig er det mere intuitivt i en Tesla, end det er i fiskeren. Det er faktisk god, jeg ikke troede skulle over min mund, men det er sådan, det er. Kvaliteten i kabinen, jamen okay, uden det er helt vildt prangende. Altså jeg vil sige, hvis bilen skulle have kostet de her 650-700.000, den egentlig var tiltænkt, så skulle man nok lige gå en runde mere med kabinekvaliteten. Men til 360-70-80.000, som den koster nu lidt afhængig af udstyrsniveau, så må jeg bare sige, så synes jeg, synes virkelig bare, det er en fin bil. Det her, det er altså en ægte europæisk bil. Den er produceret i Østrig. Tegnet af en dansker, udtænkt af en dansker. Der er altså ikke noget kinesiske diktaturregime ind over her. Det synes jeg, det er fedt. Det var en forløbig situationsrapport, der kommer helt sikkert mere. Så er der touchdown på Padborg Park. 200 km har jeg kørt. Det har den brugt 44% strøm på. Det svarer sådan til en reel rækkevidde. Jeg kørte 130, når jeg overhovedet kunne slippe afsted med, så det er jo langt, lang tid, så det er faktisk ikke, jeg synes faktisk, det er okay. 450 km rigtig rækkevidde viser den indtil nu. Kun 10 grader varme jo. Omregnen svarer det til et forbrug på 23,8 kWh per 100 km, cirka ved 130. Det synes jeg faktisk er ganske hæderligt for sådan en stor bil her. Det er sådan, at der er ikke en forbrugsmåler. Aktuel forbrugsmåler, altså 23,8, det er noget til at regne der frem til, for det viser bilen ikke selv. Lidt irriterende. Men med det sagt, så jeg synes faktisk, det er okay. Og nu er jeg spændt på, når jeg skal hjem her i eftermiddag, for der vil jeg køre nøjagtigt lige sådan, for nu ved jeg, nu har jeg ikke brugt halvdelen af strømmen, så jeg burde kunne køre fuldstændig på samme måde hjem. Og der skulle jo være noget varmere i vejret, og så se, hvad det gør ved forbruget. Så fin tur herned, synes jeg. Nogle ting, der er lidt irriterende, nogle ting, der er godt, og det vender jeg tilbage til senere. Velkommen tilbage til Team Lindholm efter en lang, lang vinterpause. Og den slutter i dag. Vi går her på Padborg Park, hvor jeg er ude at teste. Og det er i min TCR Golf. Fordi i år, der skal jeg nemlig både køre lidt VLN i Tyskland, og så skal jeg køre golfen her, som jeg lige kørte to løb i for to år siden. Og slet ikke noget ud at køre i år. Eller undskyld, sidste år. Og det skal jeg, fordi jeg kører med i DSC-serien igen i år. Og den har jeg jo vundet den klasse, jeg nu har kørt i fire gange tidligere. Så det stiller jo lidt krav. Og lægger lidt pres på, og jeg har simpelthen besluttet mig for 3/4 gang i de 23 år, jeg har kørt motorsport, og tage en testdag forud for sæsonen. Det er altså ikke noget, jeg plejer at give mig af med. Jeg kan huske, at jeg kørte i for to år siden, der havde problemer med at tage en udsætter, når den blev varm rundt i sving, og nu prøver vi også lige at skifte brændstofpumpen i tanken på den, for lige at se, om ikke vi kan få det løst. I år, der kommer jeg til at have Team Sally Racing til at passe bilen for mig, så jeg bare skal koncentrere mig om at komme og køre, og det har jeg stor forhåbning til. I er mega erfaren i Cupra TCR, som jo i virkeligheden er den samme bil, så jeg håber på, at det bliver godt. Og sæsonstart, det bliver allerede nu i weekenden på Jyllandsringen, så det bliver fedt. Og der kommer selvfølgelig lidt mere om det. Så jeg er på vej tilbage til Viborg i Fiskeren, og det går faktisk rigtig fint, og der er overhovedet ingen problem med at køre frem og tilbage. Jeg synes, det lugter af sådan noget rækkevidde på 475-agtig kilometer reelt ude i virkeligheden, og det synes jeg faktisk, det er ganske okay til en ikke så varm dag og ret høj motorvejshastighed på 130. Og bilen gør egentlig overordnet set et ret godt indtryk. Når man kører i sådan en Fisker på 22 tommer hjul,
i bykørsel, så kan den godt virke sådan lidt stivbenet, lidt stødende i affjedring. Men den kommer til rette, når den kommer ud og kører landevej og motorvej. Så kan man godt mærke, at den er relativt lang akselafstand, og den er bred, og den er tung. Altså den kører virkelig, virkelig godt ud af vejen. Støjsvag, den er også akustikglas, altså lamineret sideruder. Jeg synes faktisk, den kører rigtig godt. Godt telefonsystem. Som jeg også sagde i vores fiskervideo, jeg mangler helt vildt. Der er ikke noget, der knirker eller knager eller gør noget som helst forkert. Jeg synes faktisk, den er skruet meget godt sammen. DAB-radioen, den er nogle gange lidt langsom om at fange og lige opdatere undervejs, synes jeg måske. Det er sådan noget, lidt noget pullerværk. Så har man lavet sådan lidt space i solskærmen, sådan forlud solskærm. Det er måske lidt noget pangel. Det kunne jeg godt tænke mig en rigtig solskærm, men det er garanteret den. Der er jo selvfølgelig en funktion med, at man kan vippe dem begge veje. Klimaanlægget synes jeg måske nogle gange lige kan trække lidt, men det er jeg mega sart med også, så det er ikke som sådan nogen kritik af bilen. Ellers så er det faktisk en rigtig, rigtig rar langtursbil. Og lige om lidt, så er jeg hjemme i Viborg igen, og så kan jeg sådan ligesom lure på hele turen, hvad har forbruget været? Hvad kan man forvente? Rækkevidden er ud fra det kørselsmønster her, som i hvert fald er kørselsmønster. Det kan være. Kør efter det her. Så vender jeg bare tilbage. Så hæng på lidt endnu. Så nåede jeg tilbage til Lindholm Collection i Fiskeren. Og jamen, det har faktisk været en rigtig fin tur. Og jeg kan sige, at jeg nåede hjem med 14% strøm tilbage. En reel rækkevidde på 460 km. Som jeg faktisk synes er helt okay ved de temperaturer, vi har nu. Som ikke er helt sommertemperatur, nu kan jeg roligt sige. Og det betyder, at bilens forbrug på den tur her var 23 kWh per 100 km. Det synes jeg også er absolut godkendt for en stor SUV med den hastighed. Tak fordi I så med på den her film, og jeg håber, at det lige gav lidt sådan input til, hvordan sådan en fisker den fungerer på en længere tur. Det gjorde i hvert fald mig klogere på nogle ting. Og har I lyst til at se mere eller prøve sådan en bil, så har vi den stående både til prøveture og til handel og til alt muligt andet hos Lindholm. Tak fordi I så med. Vi ses.